Yndlingerækken. Er der herovre på? Nej. Vi er klar til denne finales første dans. 1 ud af 9. Undskyld, 1 ud af 10. Vals, vær så god. Wow, flot vals. Udført af de dygtige yndlingedansere. Som jeg sagde tidligere, det er jo altid spændende, ekstra spændende til den første rangliste. Vi er klar til denne finales næste dans. Og det er naturligvis i tango. Værsgo. Ja, også en flot tango, vi kan se her. Nu skal vi tage sådan en lille klubrunde her. Der er et par fra JDS. Og der er 2 par fra OS. Og så tror jeg lige, vi venter med resten til efter den næste dans, som er Lille Vals.
Austin Klods. Wienerwald af de dygtige yndlingepar. Nu fik vi præsenteret et par fra JS, 2 par fra OS, men der er hele 3 par fra HF. Og så lidt af der, så kan så lige Wienerwald godt lige trække tænder ud, især når man har danset en hel turnering først, og så står de alle sammen og siger, snak nu for pokker. Og det gør jeg så lige lidt, men nu er det slut. Slå Foxtrot, vær så god. Ja, tak for det. Nu er vi jo ikke så mange tilskuere her i Sakskøbing i dag, men vi der er, skulle vi ikke prøve at se, om vi kunne skabe en rigtig god stemning her op til den sidste dans i denne her del af yndlingenes finale. Det er bare lidt sjovere at være på gulvet, når man kan mærke, at folk bakker en op hele vejen rundt. Ikke kun når man kommer forbi sin egen fans. Så lad os prøve alle sammen at bakke op om disse dygtige yndlingedanser. Her kommer sidste dans. I første omgang i hvert fald. Pixlet, vær så god. All at once am I 7 stories high, knowing I'm on the street where you live. The violence grew into the part of town, and you hear a knocking in the other part of town. That's a giant boy out every door. Notice just on the street where you live. People stop and say, don't keep on falling. Oh, that's something that I would rather be. And as time goes by, I don't care if I can be here on the streets where you live. Ja, tak for første halvleg.
Jeg ved godt, jeg har allermest lyst til lige at gå ud og smide jer i en stol, men